Den største udfordring for fitnesscenter er at holde på medlemmerne. Med variable omkostninger tæt på 0 er loyaliteten afgørende for virksomhedens indtjening. For Fitness.dk var det helt naturligt at arbejde med at øge loyaliteten. Målene var ambitiøse. Øg loyaliteten. Øg omsætningen. Øg medlemmernes kompetence. Og dog overgik resultaterne dem markant. Gennem data mining analyserede vi os frem til de afgørende faktorer for vedholdende træning, byggede en model for fastholdelsens anatomi og kortlagde medlemmernes livscyklus. Løsningen var et komplet digitalt dialogprogram på web og e-mail. Vi byggede en maskine til at drive dialogen, lancerede selvbetjening og socialt fællesskab på web og automatiseret dialog og regelstyret kommunikation på e-mail. Din centerchef tager sig personligt af dig. Rådgivningen afhænger af din adfærd både i opstarten og senere i forløbet. Og du får nyhedsbreve propfulde af personlig inspiration, viden og rådgivning. Resultaterne overgår selv de vildeste forventninger. De seneste analyser viser churn-reduktion 39,5%, træningsfrekvens plus 15%, holdtræning plus 65%, træningsvejledning plus 26%. Eller med et medlemsord. Hej Fitness.dk. Jeg vil bare melde tilbage og sige, at det har været en yderst positiv oplevelse at begynde at træne hos jer. Man kan træne mange steder til mindre penge, men jeg vil gerne give lidt mere for at få den oplevelse, man kan få hos jer. Se blot de her mails, jeg får. Jeg ved godt, at det er standard mails, jeg sender ud til alle, men det får mig alligevel til at føle mig speciel. Og det er fedt. På en eller anden måde, så føler jeg, at jeg bliver holdt lidt øje med. Altså på en positiv måde. Så jeg får mere lyst til at komme ned til jer. Noget underligt noget. Hvad det nøjagtigt er, det ved jeg ikke, men det virker i hvert fald på mig, så tak for det.